Glædelig jul, dansker. Det er den 13. december, det er tirsdag, og vi skal være med i Europagten. Skide godt alle sammen. Selvfølgelig skal vi det. Ikke? Fordi hvis vi bliver medlem af Europagten, så afgiver vi dansk suverænitet. Vi afgiver styringen af dansk økonomi, og vi lader os diktere for, hvordan vi skal drive dansk økonomi. Vi kan ikke længere selv tage stilling til, hvordan vores finansielle situation skal køres, men skal bukke under for, hvordan EU synes, at vi skal gøre det. Og det er jo fantastisk fornuftigt, fordi så bliver vi ikke længere en individuel stat, som selv kan få lov til at tænke for sig selv og selv agere, som vi gerne vil. Nej, vi får lov til at blive en del af et meget, meget større fællesskab, som garanteret kan tænke meget bedre for os. Ja. Og det er skide godt at afgive dansk suverænitet. I hvert fald ifølge paragraf 98 i straffeloven, som siger, at den som foretager en handling, der sigter til ved udenlandsk bistand, ved magtanvendelse eller ved trussel derom at bringe den danske stat eller nogen del af denne under fremmed herredømme, eller at løsrive nogen del af staten, straffes med fængsel indtil på livstid. Ja, nu har jeg ikke læst jura og advokat eller noget som helst, men sådan som jeg forstår det, så vil det sige, at hvis vi afgiver nogen del af den danske stat til et fremmed herredømme, så er det et brud på den danske lovgivning. Altså, bringe den danske stat eller nogen del af denne under fremmed herredømme, eller løsrive nogen del af staten. Og jeg vil mene, at måden Danmark driver sin egen økonomi er en del af staten. Der kan du selvfølgelig være uenig. Og en af mine venner, han vil gerne lige tjekke op på det, så han ringede selvfølgelig til en advokat. Og den advokat fortalte ham, at det ikke var et brud på straffeloven, fordi at økonomi ikke er et våben. Det handler altså om våben. Og nu er jeg ikke den store militære strateg, men sådan som jeg har forstået det, så er en god måde at eliminere sin fjende på, det er at ødelægge deres produktionsapparat. Fordi hvis man ødelægger produktionsapparatet, så ødelægger man økonomien, og ødelægger man økonomien, så kan de ikke købe de ressourcer, de skal bruge for at køre krig, og derved så eliminerer man sin modstand og sine fjender. Og derfor, i min optik, rent militært strategisk, uden at have alt for meget forstand på det, så vil jeg opfatte økonomien som et rimelig vigtigt våben. Men det er mig. Og selvfølgelig skal vi sikkert være medlem af Europagten. Altså vi får jo ikke lov til at stemme om det jo. Vel? Selvom vi fik lov til at stemme om, vi ikke vil være med i Euroen. Vi fik endda lov til at stemme om det flere gange. Så, men ja. En anden ting er, TV2 News. Da de skulle introducere problemstillingen over for Europagten, introducerede de den nogenlunde sådan her. Danmark skal være med i Europagten. Det er fornuftigt for Danmark at være med i Europagten. Og i min optik, hvis de siger sådan, så siger det, at dumme dansker, du skal ikke tænke selv. Du ved ikke noget som helst. Og du skal bare lade os andre tage stilling til den slags. Det skal du slet ikke tænke over. Og det synes jeg er meget krænkende, at jeg som dansker ikke skal have lov til at tænke. Jeg synes også, det er krænkende, at nyhederne ikke holder sig objektivt, men er subjektive. De kunne godt have sagt noget i stil med, Danmark skal være med i Europagten, fordi det er mest fornuftigt, ifølge Helle Thorning. Eller Lars Løkke. Sådan kunne de godt have fremlagt det, men det gjorde de ikke. Ydermere, så var der et interview med Villy Søvndal i Mogensen og Christiansen, hvor at Villy Søvndal, han lød lige pludselig meget som om, at det ikke var så stort et problem, at vi var med i Europagten, men at vi bare skulle have nogle forbehold og lige vide, hvilke konsekvenser det ville have for Danmark. Hvilket jeg synes var lidt overraskende, fordi det virkede meget som om, at der var blevet klippet virkelig, virkelig meget i det interview. Og det stemte heller ikke overens med det indtryk, jeg havde fået af ham tidligere, hvor han virkede meget kritisk over for den her Europagt. Og da Mogensen og Christiansen så skulle til at kommentere på den her interview, så virkede det også som om, at de var overrasket. Nu skal jeg ikke kunne sige, at jeg er det bedste menneskekender, at jeg kan læse folks kropssprog, men for mig virkede de lidt overrasket. Det tog dem lidt tid lige at svare på det. Men ja, selvfølgelig skal Danmark der være med i Euroen. Det er skide godt. Selvfølgelig skal vi... ikke i Euroen, men den skal vi slet ikke være medlem i. Men vi skal heller ikke være med i Europagten. Det er noget sludder, og det er noget lort. Det er min mening. Men altså, hvis du er uenig, så skal du have lov til det, og være sød og give mig din mening, skriv den, upload en video, hvor du siger din mening. Det er den måde, vi ytrer vores frihed på, så yes, bare kom med dine kommentarer. Gud, konge og fædreland.